færre, nu er vi op og kører. Vi synger og spiller lidt for jer. Vi startede i morges, vi kan I sagt den søger. Vi håber I vil lytte hver især til os. Vi håber I vil lytte hver især. Bassisten ud på fløjen er vores røgmaskine. Hans pibe den er fyldt med sovs og røg. Han synes tobakken dufter af deodorant det fine. Men vi synes lugten ligner ejl og møg. Ja vi gør. Vi synes lugten ligner ejl og møg. Vores guitarist har charme. Det siger han hvis I spørger ham. Vi andre spørger hvad han har det i. Han snakker som et vandfald og fylder lidt en brander. Men vi kan jo lide hans guitartrylleri. Hvad I tror? Ja! Vi kan jo lide hans guitartrylleri. Den mindste mand i gruppen er manden med Buzuki. Den lyder som en harpe som hans kone. Han stemte den i forgårs, og det var rigtig fordi. Men det slukkede vi med land og så hallo. Hvad vi har! Det slukkede vi med land og så hallo. Som bandjuspiller har vi en mand, som er forvåget. Som brandmand virker han, når han har fri. En fortid ved kommunen har gjort ham i kendedoven. Men vi var vel indtil uden hans spilleri. Tror I vel? Vi var vel indtil uden hans spilleri. Som fløjtespiller har vi en mand med mange fløjter. Han puster som en kugling fra nordøst. Han var ved landerige en gang som tredje røgter. Nu spiller han så i den rene lyst. Ja, I hør. Nu spiller han så i den rene lyst. La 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 la.